velkommen, og husk at gå ned og abonnere til min kanal. Det er nemt og det er gratis, og tak fordi du klikkede ind på den her video. Jeg skal lære den her TikTok dans igen og igen, og så ja, den kommer her. Måske kender I den. Jeg glemte lige noget, men det er okay. Så ja. Og så gør man sådan her til sidst. Og det jeg glemte, det var bare lige sådan en. Så nu har jeg gjort det. Det første man gør, det er, at man trækker den her ben sådan ligesom en. Ligesom man bare går en. Man skal bare have en lille slow motion, mens hænderne gør sådan her. Så en. Så siger man ud, ind. Ud, ind. Så gør man det bare med den her ben. Og så gør man, holder hænderne ligesom stop nu. Og så træder man tilbage. Og så gør man det igen. En. Og så det man gør nu, det er, man siger hjerte, hjerte. Samler og prøver frem. Næste hen. Og 1, 2. Lad os lige prøve det hele sammen med musik. 5, 6, 7, 8, nu! 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Og det næste er, hvor at du starter med at ligesom tage det her ben op, imens man ligesom siger 1. Så ruller man. Og 2. Så første ben, anden ben. Og så peger du på den anden med pistolmål. 1, 2, 3, 4. Og så tager du din hånd her, det gør man begge to. Så siger man spark. Det her ben, det rører sådan 1. Mens ens hoved gør sådan her, og ens hånd gør sådan her. Så 1. Så vender man sig hånd. Ligesom sådan, så vi prøver lige helt sammen, fordi nu har jeg glemt det hele. Så det hjælper, når jeg har det med musik, så lad os bare komme i gang. En, 2, 3. Hej. Og så 1. Kig tilbage. Så når du har kigget tilbage, så siger du 1 og 2, og så ryger du ned, mens det her ben går tilbage. Og så lander du, tager du den her hånd op, så siger du 1, 2, 1, 2, imens du tager den anden hånd op. Så prøver vi lige at tage den, og så tager vi den med musik. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, hen, hen, hen. Skydemode. Kast. Kig tilbage. 1, 2, op. 1, 2. Og så er man færdig. Lad os prøve det hele. Så kan man stå sådan her i starten. Bare den her dans, husk nu, I kan tage den om og om, så I lærer den. Hej, håber I vil abonnere, som jeg har allerede sagt, men mødes fra mig. Vi ses på søndag klokken 9. Morgen.